Jeg hedder André, og jeg er brandansvarlig for Anthon Berg, som er ejet af Toms. Så retail-kanalen er en kanal, vi har været i over 50 år. Vi er i top 10 i hele verden, og er faktisk i over 350 destinationer på den globale scene. Det handler om at skille sig ud, og det kan du gøre på mange måder. Du kan gøre det med koncepterne, du kan gøre det med måden, du eksponerer dine koncepter og dine produkter på. Det giver en stop-up-effekt. Det er noget, der folk bliver imponeret af. Det handler om at fange opmærksomheden hos vores kunder og vores konsumenter. Og det gør displayet her. Vi stopper ikke med at lave unikke koncepter, så vi vil altid have brug for at fortælle den gode historie. Så jeg er helt klart klar på at køre videre med de her 3D-hologram-display.